Altså super at få skudt turneringen i gang på den her måde her. Altså, tingene flasker for os i dag, og alle vores pasninger lykkes, så man kan sige, så går vi ud af den her kamp her for lige indkasteret et enkelt ærgerligt mål til sidst. Men altså, vi får 3 point, og det er det vigtigste her i første kamp, så en stor cadeau til hele holdet. J-Lo, ja du sagde, no hay más nada. Meget at sige, altså Khedira vælger ikke at præstere det topniveau, og Klose blev nødt til at tage ud efter 60 minutter spil, og det er simpelthen ikke godt nok. Det mest bedre kampe, at jeg overhovedet har været med til at spille hele min karriere. Jeg føler, at vi har haft et godt tag i den her kamp her fra start til slut, og det munder så ud i et hovedstød på undersiden af overliggeren, og jeg synes helt klart, at vi spillede bedst den her kamp her, men vi må se os slået, og lige nu der er alle lige i turneringen, og vi må se, hvad vi kan gøre i sidste halvdel, men sådan som vi spiller lige nu, så tror jeg på det. England har ikke så meget at komme med, altså sidder på det meste af og ja, det er sgu for useriøst, det England kommer med. Så en sikker 2-0 sejr til Spanien, og ja, hvad fanden kan jeg sige? Målene taler for sig selv. Tak skal du have. Så igen viser Khedira ikke sin fulde styrke, og de offensive kræfter, de vil åbenbart ikke mere, og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så når man skulle tro, at han var på badeferie, så det er ikke vores kamp i dag. Det var nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? Jamen altså, kampen er jo god nok, altså de første, 27 minutter, så vælger Khedira jo sig fuldstændig rødt, og jeg ved ikke, om det var fordi han ikke fik nok sukkervand i halvlejen, eller som så ikke har været der, men altså... Det var i første halvleg. Han vælger så... Ja, får 2 gule kort, og faktisk skide på resten af holdet, og... Det har vel også noget at gøre med ham, der har kontrolleren i hånden. Det har det på ingen måde. Han vælger at lave de her trækninger alt for sent, hvilket så ser de 2 gule kort, som jo... Ja, i sidste ende skulle ud i, at vi taber. Du er jo ikke i finalen. Er det den næste dag? På ingen måde. Hvem tror du vinder finalen? Jeg ser en sejr til Spanien. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. É isso aí, galera. Esse é o novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchu, tchá, tchá. Cheguei na balada doidinho pra biritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou, em Minas explodiu, em Santos já bombou. No Nordeste as mina faz, no verão vai pegar. Então faz o tchu-tchá-tchá o Brasil inteiro.
ikke så meget at sige til sådan noget her, jo. Det er det værste, en fodboldspiller kan blive udsat for i sin karriere. Vi har spillet en turnering med op- og nedtur, en hektisk start efter en meget god start i gruppespil, så lige pludselig så har vi en afgørende kamp i mellemrunden. Den vinder vi heldigvis meget fortjent. Men altså, man kan sige i dag, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Altså i dag, der har vi bare store problemer med de der skide spanjakker der, og jeg synes ikke, at de spiller fair fodbold på nogen måde overhovedet. Det er bare noget lort, det her. Ja. Der er ikke så meget at sige. Det var sgu 5 mål, drengene laver i dag. Igen, jeg har sagt... Du er så uslig. Jeg har sagt det før. England i intet værre. Ser lidt som en træningskamp for gutterne. Det er jo snart tenniscifre, vi vinder med. Savner lidt. Spil mod Tyskland. Jeg vil gerne se den anden modstander i finalen, men altså... Det kunne det blive til. Så ja, 5-2. Det er okay, men nu vil Spanien og manager Johan Kirkeby Rasmussen drage ud i verden. Se om vi kan finde nogle nye modstandere, fordi ja, endnu et mesterskab er vundet, og vi må videre, så der er kun én ting at sige.